da Jeppe har pludselig står og står af midt i det hele. Det synes jeg er noget pis. Jeg synes da ikke, Jeppe han stod af. Hvad synes du? Han var overhovedet ikke med i dag. Det står bare malet hen over hans ansigt. Og du ved det også godt selv, det er noget fis, at du ikke kan tage dig sammen og følge trop. Lad ham nu være. Synes du også, jeg var dårlig? Altså, jeg kiggede ikke på nogen. Jeg prøvede bare at opleve noget selv. Det var jo for fanden til det, eller hvad? Jeg kan ikke sige, om du er god eller dårlig, vel? Hvad skriver du? Skriver du, at jeg var god eller dårlig, eller? Jeg skriver, at du var dårlig. Du må altså lave sommer her, hvis du vil. Der er plads nu. Jeg skal ikke sove, Harry. Jeg vil bare sidde lidt her. Jeg synes, Jeppe var god. Nå, hvor fanden var Jeppe god henne? Han var god ved maskinen. Han gjorde jo for fanden ikke en skid ved den maskine. Ikke en skid. Nej, det ved jeg. Det var det, der var fedt.